Velkommen til MarketTimer.dk. Det er ved at nærme sig nytår, og i stil med hvad alle mulige andre gør på nettet omkring aktier, så skal I selvfølgelig ikke snydes for en lille video omkring mine kandidater og hvad jeg ser af spændende træk ved markedet sådan her, når vi bevæger os ind i 2019. Allerførst vil jeg godt lige benytte lejligheden til at sige at alle jer lyttere rigtig, rigtig mange tak for den enorme støtte, jeg har fået og tilkendegivelser på, hvad I har brug for og hvad I kunne tænke jer i mine videoer her igennem det seneste halvårs tid, eller i hvert fald 4-5 måneder siden jeg genoptog min markettimer.dk kanal her og for at være aktiv på den. Det var ved at være et par år siden, jeg for alvor havde gjort noget ved den sidst, men nu var tiden blevet til at, at gøre noget ved market timer, og der kommer også en masse nye tiltag med hjemmeside og øh, de her foredrag og kurser, blandt andet sammen med Helge Larsen, men også nogle af, af mine alene, kommer til at køre her i januar, februar, marts, april, og I skal nok få meget mere at vide om dem. Så der kommer mange spændende ting øh, i 2019 her fra mig. Men det som videoen her jo handler om, det er, hvad har markedet at tilbyde os? Og øh, ja, markedet er jo faldet meget. Det er jo ingen hemmelighed. Øh, oktober, november december har været nogle, nogle pænt irriterende måneder at være øh, aktieinvestor. I hvert fald, hvis man er long i aktier. Jeg har jo følge lidt af. Mine slåskampe oktober var var lidt en, en bøvlet måned, fordi vi skulle lige nå at finde ud af, at markedet faktisk skulle tage nedad. Men november og december var faktisk nogle, nogle glimrende måneder, fordi jeg så begyndte at, at bruge lidt short-redskaber, som der ellers går lidt tid imellem, jeg bruger, men som når markedet for alvor ned af, så kan det være fint nok. Markedet, hvis vi lige tager det ganske kort her øh, på det amerikanske dag, øh, faldt jo voldsomt, og øh, der lavede jeg en video, hvor jeg lagde en cirkel ind her, og jeg lagde også en ind, nu har jeg lige slettet den igen, men jeg lagde også en ind her, og sagde, at de her to områder, det var... Dem, ja, der i hvert fald i første omgang skulle øh, testes for at se, om vi øh, markedet var stærkt nok, om køberne var stærke nok til at kunne bryde igennem. Og hvis de kunne bryde igennem de to, jamen så vil jeg sidde og holde øje med toppen af denne her kanal for at se, om vi skulle sendes sydover igen. Så fik vi en tur opad øh, nu her et par dage, og det var jo en fantastisk tur. Jeg ved ikke, om nogen af jer har læst nogle af de artikler, der ligger på nettet, men der ligger blandt andet en del forklaringer på, at der var nogle store pensionsfonde, der skulle ud og skulle have brugt jeg tror det var 64 milliarder dollars, de skulle have købt op for aktier i markedet, og der er nogen, som, som mener, at det forstærkede den her opture. Derudover var der helt sikkert en masse short sellers. I kan huske min video omkring short selling her fra for, for kort tid siden. En masse af de her short sellers, som mig selv inklusive, kan man sige, som, som havde været short hernede af som pludselig begyndte at fornemmel få fornemmelsen af, at det godt være, at det her det skulle lidt opad igen, og så skal man altså til at dække sine shorts af. Det vil sige, at man skal have købt aktierne tilbage ude i markedet, således man kan levere dem tilbage til der, hvor man har lånt dem. Og det kan godt være, at short selling, det som kan forstærke den her nedtur, men til gengæld kan det altså også bringe markedet kraftigt op af igen, når øh, nogle seller, uh, short sellers de måske endda kommer til at sidde i det, der hedder short squeeze. Det vil sige, at de næsten ikke engang kan opstøve aktier nok på markedet, til at, at kunne få leveret tilbage til, til, til dem, de har lånt dem af. Det kan godt blive temmelig problematisk og rigtig, rigtig dyrt at være short-seller der. Men det, som jeg kigger på her, det er, hvordan opfører markedet sig op til det her, Øh, støtte modstandsområder. Hvis vi lige kigger, hvor jeg har det fra, så er det altså et område, som øh, her i, i nedturen i januar-februar og igen her omkring starten af april og til dels lidt her i maj er er blevet testet. Det er i hvert fald et område, hvor vi kan se, at der er kommet en masse køber ind, der er en masse omsætning, og den sidder jeg og kigger på. Og jeg er ikke super tilfreds, må jeg indrømme, med det candle, der bliver lavet her. Jeg kunne godt have tænkt mig, hvis vi virkelig skulle have haft køberne på banen, at der så blev for alvor blæst igennem det her område. Lige nu er der sådan lidt et, et tvivls-candle her. Så ved jeg godt, Trump har været ude med nogle tweets, om at hans... Forhandlinger med kineserne går fantastisk, og er der at der er garanteret snart lander en aftale osv. Men ja, hvis jeg skal være helt ærlig, så forstår jeg ikke rigtigt, hvis der er nogen, der efterhånden handler på det. Altså hvis markedet stiger nu her næste åbningsdag på baggrund af de tweets, så mener jeg, at folk er ved at være en anelse naive, fordi de tweets er ikke meget bevendt til at handle efter. Det er sådan lidt som, som vinden blæser, og de skifter lynhurtig retning igen. Så lad lige være med at hænge jer for meget i, i de tweets fra Trump, og for den sags skyld fra alle mulige andre, og så prøv at holde øje med, hvad det er, de store spillere i markedet reelt reagerer på. Så jeg er ikke alt for optimistisk, når vi sådan begynder at gå ind i det nye år. Men det betyder ikke nødvendigvis, at det hele ikke kan stige. Jeg har lige prøvet at tegne en lille smule ind, bare lige sådan løsligt med øh, tilbage i tid øh, på øh, S&P 500. Nu kan vi lige prøve at tage den på månedschartet <coughs> her, for at vise jer, hvad det er, jeg reelt gør, når jeg investerer. Fordi, øh, nu kan vi lige prøve at spole tiden rigtig langt tilbage, nu det her er selvfølgelig ikke de streger, jeg har sat øh, i sådan real time, fordi jeg brugte ikke TradingView øh, tilbage på det her tidspunkt, men jeg prøver at vise jer lidt her, hvad, helt basalt med nogle store, overordnet trendlinjer, hvad det er, jeg kigger efter, hvordan jeg en engang imellem bliver snydt ud af en optur, det kunne være her tilbage i 98, da der var en, en ordentlig nedtur, der kunne jeg godt være blevet snydt ud, og så sagt, hov, nu er vi vist på vej i et bærmarked og så fortsætter det opad, og så misser jeg noget af opturen. Fortsætter vi opad et stykke tid, så kommer jeg ud her, og undgår dermed en, en, en temmelig kraftig nedtur, som på det her tidspunkt i, i S&P 500 øh, fra top til bund var 50 procent noget af den stil øh, temmelig massiv nedtur øh, der vil jeg være kommet ud et et stykke ned inde i nedturen og jeg, så vil jeg komme ind her igen og begynde at gå long i aktier ikke i marked generelt men jeg vil begynde at lede efter gode long kandidater så vil jeg komme ud her i, i uh, den her, det var så ikke i 98, tror jeg jeg fik sagt, det var selvfølgelig .com-krakket i, i 2000-2001. Uh, så var der nedturen i 2008, det store uh, finanskrak, hvor at jeg så, uh, nu er den her lidt, lidt fortegnet, for omkring april-maj begyndte jeg at få mine købsignaler i aktierne i 2009. Uh, blev sendt ud igen, blev sendt ind igen der i 11-12, der var en stor nedtur. Bliver sendt ud i 2015, da det hele det var noget værre øh, råd her. Kom ind igen i, i efteråret 2016, og så har været med på hele opturen. Haft et fantastisk 2017, og også et overskudsgivende 2018. Så det jeg kigger efter, det er de her overordnede trends. Bliver jeg en gang imellem snydt ud af markedet ved, ved, ved et, et fake-out, eller hvad man skal kalde det, et, øh, at den bryder falsk nedad? Ja, det gør jeg. Og sådan er det bare. Det er prisen for at bruge den her metode, det er, at en gang imellem så bliver man snydt ud, og man kommer heller ikke ind helt på bunden af nedturene, man kommer først ind når markedet begynder at, at køre lidt opad igen, og øh, jamen det, er, det er prisen ved den metode her, men til gengæld så undgår jeg alle de helt store massive nedture, og jeg kan måske endda shorte nogle af dem, øh, når jeg ser nogle massive brud på vores, på vores trendkanaler så det er bare lige for at sige, det, det er meget af det jeg gør, og, og, og til dem af jer som sidder og siger, det er os stærkt imod, vi vil hellere købe value aktier, når, når de er helt, helt øh, billige, jamen så er det ikke de her trendkanaler, I skal gå efter. Men det er bare for at sige, at det, her, det, er jo, det er jo grundmetoden, og det er selvfølgelig den, jeg vil arbejde videre med, når vi begynder på 2019. Der er også blevet mulighed for at få på vores hjemmeside og følge nogle forskellige porteføljer, som jeg bygger op over lige præcis de her principper. Men lad os prøve at kigge på nogle af de aktier, som jeg rent faktisk mener, der er i en optrænt og som der godt kan blive spændende her i starten af det nye år. Det kan sagtens være, at nogle af de andre aktier, der er faldet meget, at de kommer til at stige meget. Og så er det ikke sikkert, at jeg helt kommer til at kunne følge med markedet i starten, fordi jeg er lidt mere konservativ og primært kigger efter aktier, som, øh, som er en optrend. Men I kan jo prøve at se effekten her ved Rent faktisk, og nu vender vi lige tilbage til vores ugechart her, som vi jo plejer at følge. En af de aktier, som jeg for eksempel har tjent rigtig gode penge på i 2018, det er Rockwool. Øh, og det ved I, dem af der har fulgt mig, der har jeg også skrevet om den. Øh, Rockwool kom jeg ind i, da jeg havde været ude af den rigtig længe, og begyndte først for alvor at få nogle gode signaler, sådan her lige før kurs 2000, 19, mellem 1900 og 1950 stykker. Øh, og så kom jeg ind i den og havde en rigtig, rigtig god optur, og kom så ud af den her. I ved også flere af jer, at jeg var inde og snakker om nøjagtigt det samme ved GN Store Nord, og der har været forskellige andre aktier. Royal Unibrew er en af dem, jeg har tjent gode penge på i 2018. Som I kan huske, dem af jer, der, der har fulgt mig. Jeg lavede et rigtig godt købsignal her lige omkring de 395-95 stykker, brød så op af, og der begyndte jeg at snakke om, at nu lå den alt, alt for højt i sin trendkanal her, så omkring 520-30 stykker øh, var jeg ude at sige, at nu sælger jeg den altså ud af porteføljen. Så det er det, som metoden går ud på. Vi følger de lange trends, og nogle gange kan disse folk selvfølgelig godt gå imod os nogle uger i træk, men helt overordnet set, så plejer det at være en ganske glimrende forretning at lede efter den overordnede trend i markedet, og når den peger opad, så finder vi aktier, der også peger opad. Så kan man selvfølgelig overveje, skal man gå ind og købe aktier long lige nu. Det er ikke sikkert, man skal. Hvis vi lige prøver at kigge på C20-indekset, så kommer det her. Og der kan man sige, at det har været en lang flad udvikling her. Faldende toppe. Vi bryder ned igennem vores støtteniveau. Vi får et flag opad, som jeg er indtegnet her, og så har vi fået et brud ned. Og jeg ved godt, at vi er meget styret i USA, men jeg er altså ikke super tryg for det her. Men skal vi nu øh, nævne nogle kandidater til 2019, og det skal man jo her lige inden nytårsaften, inden propperne springer og kransekagen skal spises, jamen så lad os da få på at kigge på nogle kandidater. <tryk> jeg ved, at jeg har kigget på dem før. Mange af dem har jeg nævnt i tidligere video, men det er jo altså fordi de her trends, det er nogle lange ugetrends. Og lad os da starte med en, som har været på mange slæber, inklusive min egen i løbet af året, nemlig Ambu den begyndte jeg jo hernede i, jeg tror næsten jo, under kurs 125, at sige, at det kunne godt tyde, som tyde på, at den begyndte at, at køre lidt i en, i, opadgående trend. Jeg ved flere af jer, der har tjent rigtig gode penge på den på den her optur, og det er bare super fedt. Personligt vil jeg jo gerne have den, øhm lige kom herop. Nu, nu kunne det godt se ud, som om den lige hviler lidt her. Hvis den begynder at skyde videre op her i januar, op i, i nærheden af 160-70 stykker, så kunne jeg sagtens finde på at, at tage en position i, i, Ambu. Den ser rimelig fornuftig ud. Vi har ikke helt fået det her ned. Den begynder sådan faktisk at vise, at den klarer sig bedre end det generelle indeks. Og den begynder også meget svagt at være gået i, gå i en, en opadgående trend her. Så lad os da få og se, om vi ikke kan få et købsignal i Ambu øh, her i starten af året. Jeg synes, den ser spændende ud, bulltrenden er ikke sådan helt på plads endnu, men, men lad det nu være. Jeg holder øje med den, jeg synes, den er spændende. Så kan vi tage en aktie som SAS, Den nævnte jeg også tidligere på året som værende en en mulig aktie, der begyndte at arbejde sig lidt opad. SAS, den klarer sig, som I kan se, væsentligt bedre end C20-indekset, det kan vi se på denne her. Vi er i en opadgående trend, vi brød ud her, faldt tilbage, begyndte at køre op, og her, da den var i de her 15-15,5, der sagde jeg, at der kunne den altså godt blive interessant. Der var markedet bare midt i en ordentlig nedtur, så der, der er SAS faldet tilbage, men som vi kan se den her trendkanal, så har vi altså fundet støtte tre gange i bunden af den her trendkanal indtil nu, og vi er i bunden af trendkanalen, og her er vi altså komme ind, og prøve at, at, at ramme en lang trend, hvor den her kan køre op til i hvert fald en 18-19 stykker. Og det jeg jo synes der er interessant ved en aktie som denne her, det er, hvis vi lige prøver det her fantastiske værktøj fra TradingView. Lad os sige, at man gik ind og købte den nu, og så sagde, at vi lægger et stop hernede under måske den, den tidligere bund. Det kan også være, at man sagde, at vi vil lidt tættere på, så den lige omkring kanalbunden her, hvis hvis man var lidt, gik lidt mere aggressiv til værks. Hvis man så sagde, at, at vi, vi sigtede efter øh, en bevægelse op i nærheden af, af toppen af denne her kanal, jamen så kan vi altså her se, at vi ville kunne få et øh, reward to, to risk på, på næsten 5, altså vi ville kunne få 5 gange vores oprindelige risiko tilbage øh, på denne her aktie. Så risikerede vi 1% af vores samlede kapital hvis det blev ramt, jamen så ville vi have fået 5% tilbage på vores samlede kapital, hvis vi nåede heroppe i løbet af, hvad ved jeg, april, maj, juni, hvis den sådan bevæger sig i en, i en nogenlunde lige trend. Og det er det super ved at gå ind i de her trendkanaler. Det er, at vi kan komme ind med en relativt lille risiko og et forholdsvis stort upside, hvis vi går ud fra, at kanalerne bliver dannet af de store penge i markedet. Jamen så følger vi dem, og så kan vi altså reelt øh, tage fire øh, taber i træk, at der, hvor vi mister en procent, og så få den her ene, der rykker op med 5%, og så har vi faktisk stadigvæk overskud på vores konto. Så det er noget af det, jeg går efter. Det var SAS. Jeg synes, den ser spændende ud, og selvfølgelig bliver de også hjulpet lidt af den faldende oliepris, som mange sidder og skæler til. Så har vi også sted. Den har jeg også været inde på før. Jeg sagde i min sidste video, da jeg kiggede på kandidat, at jeg synes, den så spændende ud, men der sagde jeg også, som I sikkert kan huske, at jeg synes, den konstellation heroppe så lidt mistænkelig ud. Den her brød jeg mig ikke rigtig om. Og øh, siden da jeg har den lidt ligesom markedet, kan man sige, generelt fuldt ned af. Vi ligger nede i 4,35 nu her. Og øh, vi har altså, og det er jo det, jeg godt lige kan lide en gang imellem. Nu kan vi lige prøve at lave en, en øh, lille procentanalyse her så kan vi jo se, nu er vi jo ved at have kørt cirka et år, så kan jeg jo godt lige, lige at se, hvor meget er det reelt, denne her kanal, den stiger med på årsbasis. Og den stiger som altså en 28-29 procent, og det er en ganske øh, solid øh, bulltrend, som ikke er overdrevet optimistisk. Altså nogle gange ser vi jo dem her, når vi tegner de her ugetrends ind, så stiger de jo lige pludselig med 200% om året, og det ved vi jo alle sammen, det kan, det kan aldrig holde. Det er selvfølgelig fedt nok at være med på opturen, men på et eller andet tidspunkt, så bryder kanalen, og så kommer der altså til at gøre en næs. Og der må vi bare sige lige nu, der ligger den her i en, i en kanal, som hvis den holder den, og vi køber den, og den holder kanalen gennem hele året, jamen så vil den alt andet lige komme til at, at følge en kanal, der stiger med en, en 25-30% om året. Så sådan en som Ørsted, den holder jeg altså øje med, og den, den ligger faktisk i et niveau lige nu her, hvor jeg godt kunne, kunne overveje at få den til min, min portfølje, så den lidt mere langsigtede teknisk analyseportefølje. En anden, som jeg også har nævnt flere gange, ved jeg, det er NNIT, det gamle Novo Nordisk øh, IT-selskab. Øh, den ligger og er lidt, den er lige lidt for volatil, kan man sige. Og den, jeg bryder mig ikke rigtig om det, den har lavet her, hvor den er den brød op, kørt ned, og så begyndte jeg at snakke om den her, mener jeg det var. Øh, og der steg den jo rigtig flot opad, så den faldt tilbage og har altså lavet lavere bunde, øh, så den temmelig kraftigt her steg op og lavet en lavere bund igen. Det, det her det er lidt noget rod, men alt andet lige, så ligger den altså i en, en opadgående trendkanal. Problemet er selvfølgelig lidt, at denne her kanal, nu har jeg rettet den til, men den burde jo faktisk ligge sådan her et sted, og der er vi faktisk brudt ud af nedenud af trendkanalen, og det er jeg ikke helt tryg ved. Det er en okay kandidat, og, og vi ligger lige på et område her, som er et et, et støtte-modstandsområde, hvor der har været rigtig meget aktivitet. Så det er et område, hvor den godt kunne skyde op fra, og I skal holde øje med den. Men det her, det er altså noget miskmask. Det er ikke mit yndlingsscenarie af en trend. Så jeg tror ikke, at den ryger i min langsigtede portefølje sådan lige med det samme. Jeg vil godt lige se den komme op og rent faktisk kunne holde den her trendkanal. Ups, så fik vi lige slået til mikrofonen også. Håber jeg ikke, at I fik alt for ondt i ørerne af. Top Danmark har vi ikke rigtig været så meget inde på øh, på det sidste. <clears throat> nu tager vi den bare lige på rene uge øh, charts her. Øh, trenden, trenden er ikke fantastisk endnu. Kan man sige. Men vi har haft en meget, meget lang opturstrend her, hvor vi har kunne få nogle, nogle fantastiske trades i, i Top Danmark. Den er, den er steget super godt gennem 2007. 2008, der har den sådan kørt meget sidevært, men flere af jer har skrevet til mig og så spurgt, om ikke jeg synes, det var ved at være interessant. Og det kunne den godt være. det kommer lidt an på det mønster, den kommer til at, at køre fra nu af. Vi har haft det mønster her, den er kørt op, brudt det her sideværs, lavet nye højre toppe, kørt ned, øh, lavet en, en bund her, lavet lidt noget zigzag, men markedet har også været rigtig træls. Hvis den kan komme op og bryde de her 110-115 stykker og ligesom vise noget styrke der, så kunne jeg så godt finde på at, øh, at have den som en meget seriøs øh, boblekandidat på, på min liste. Øh, jeg synes den, er, øh, den, den ser spændende ud her. Nu hopper vi lige tilbage. Bum. Sådan der. Nu er det jo ikke et chart, Det kom der. Men det viser nøjagtigt det samme. Vi har opturen her, falder tilbage, og så er den altså lige ved at vise sådan lidt op ned op her. Og der, der vil jeg godt lige se den skyde lidt mere opad på ugechartet. Men, Men lad det nu være. Jeg synes, det er en interessant kandidat. Jeg synes, I skal holde øje med den. Vestas har jeg været inde i lige en kort overgang nu her, men som I også, dem af jer, der fulgte mine videoer, så ved I også, at jeg blev lidt nervøs, da Marken lige pludselig begyndte at, at, tanke fuldstændig i vildskab. Jeg synes, det hele så en, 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 smule usikkert ud, så derfor slap jeg den altså med, med lidt gevinst. Det jeg godt kunne tænke mig at se nu her, det er Vestas lige komme herned, finde den her top på, på kanalen, og så lige vise lidt, lidt styrke her. Øh, dem til dem her, der er der fulgt med i Vestas, som sådan, så det de, de, vælter jo ind med ordre ved dem. Altså det, det ser rigtig, rigtig fornuftigt ud jeg har ikke lige været ved at nærstudere de her ordre fordi man skal jo ikke bare tage en ordre for en ordre man skal også kigge lidt på hvad de tjener på dem for nogle gange får de jo underbudt deres konkurrenter så kraftigt i de her ordre at de mere eller mindre ingenting tjener på det de holder selvfølgelig fabrikken i gang men, men man skal også lige kigge på hvor meget de tjener på på deres ordre det er klart men Vestas absolut en spændende kandidat den er ikke i den mest overbevisende opadgående trend endnu sådan på, på ugechartet men lad os lige få et fald tilbage omkring de her 450-475 stykker, så er det altså en, jeg synes, der godt kunne være noget spændende i. Så har vi den sidste på min nytårskandidatliste her, og den har jeg også nævnt før. Det er Ringkøbing Landbobank, som jeg i bund og grund rigtig godt kan lide. Den ligger lige nu og pusler lige med underkanten af denne her trendkanal, som I kan se, den har holdt kanalen temmelig fornuftigt. Nu har jeg tegnet kanalen helt nede fra, fra det, det aller yderste her, på et tidspunkt har kanalen jo set sådan her ud, så brød den ned under øh, på det her tidspunkt, men da den kørte op igen, faldt tilbage og kørte videre op, jamen så vurderede jeg, og det er der man skal til at være lidt subjektiv med sine kanaler, så vurderede jeg, at på det her tidspunkt, der, blev den altså, øh, der var den tilbage i trendkanalen. Det der så er problematisk med den lige nu, kan man sige, det er at den, den, den skal altså op, hvis den skal vise, at den kan holde det her. Så skal den altså op omkring de 350-60 stykker. Øh, så den relativt hurtigt, hvis den kommer til at ligge og, og, og køre alt for meget ned her fra omkring de 320-25-30 stykker, så ryger jeg af min liste indtil videre, fordi så er den ganske enkelt ved at, at tabe terræn. Nogen ville måske allerede begynde at tegne en nedadgående trendkanal på den her, og det er det, jeg mener, hvis vi her skal. Begynde at, at arbejde os længere ned af så kommer Ringkøbing Landbobank Altså ned og snus til, til de 300-305 hernede Og så kan det være at vi har startet en, en helt ny trend Så den skal altså temmelig hurtigt vise mig At den er i gang med denne her bevægelse I stedet for sådan at, at den her trendkanal Den er brugt Ellers så øh, ryger Ringkøbing Landbobank øh, Af listen meget meget hurtigt Så øh, husk på at lade være med at gifte jer med jeres aktier i 2019. Det kan godt være, at I har set et eller andet setup, hvor I tænker, wow, det der det ser da bare fantastisk lækkert ud. Men husk nu på lige at få tjekket, klarer den sig generelt bedre end markedet? Er vi i en optrend? Hvad siger den lange ugetrend? Så kan man godt begynde at gå ind og time den lidt på, på dagsgrafen, øh, og så sige, er der noget spændende, vi kan se der? Men helt overordnet, sørg nu for at respektere, hvad markedet fortæller jer på de her store trendkanaler. Øh, gør man ikke det, så får man altså nogle tisk. Og så kan det godt være, at der er markeder, som lad os sige det er i 2009, hvor øh, markedet vendte meget kraftigt i, jeg tror det var marts 2009, og, øh, og så strøg det ellers opad, og mange af de her trendmodeller var jo så en måned eller to, eller nogle gange tre måneder bagude, og det betød, at de fleste af sådan nogle type investorer som mig, vi slog ikke markedet i 2009. Men det er også okay. Det kan jeg sagtens leve med. Det er de færreste, der kan slå et et rasende bullmarked, der bare brager opad med 30 eller 40 procent på et år. Det er svært at slå. Når jeg skal slå markedet på lang sigt, så prøver jeg ikke så meget på at slå de vilde bullår. Jeg prøver til gengæld på at outperforme de vilde bæreår, temmelig markant. Således hvis vi lige hopper tilbage på SP 500 og kigger tilbage i, i 2008, men vi kan også bare tage et år som 2018 her, som har været et år med fald. Det vil sige, altså nu ved jeg godt, at jeg investerer mest i det danske marked, men vi har altså et, et SAP 500, som er nede med en, en, en 10 for året. Jeg ved ikke lige, om jeg fik målet det præcis, men lad os bare sige, det er 8 eller 9%, den er nede med for året, og jeg ender med et plus. Et ganske fornuftigt plus. Det vil sige, et år som det her, det er en af dem, der gør i min statistik, at jeg på lang sigt seriøst outperformer øh, markedet. Øh, så kan der sagtens være år, f.eks. 2015. Det var et svært år. Jeg endte i et lille plus, og jeg kan ikke engang huske, hvordan markedet Market kørte nogenlunde. Nej, øh, det er faktisk også i et minus for 2015. Men vi har sådan en halvanden to års periode, hvor det hele kørte sideværds, og der er det svært øh, at, at vinde. Det vi bare skal huske, det er, at vi skal ikke bare kigge på, om vi har plus på kontoen, vi skal kigge på, om vi har mere plus end markedet generelt. Og det betyder, at når vi går ind i for eksempel 78 stykker her, hvor det hele faldt, jamen så skal vi enten være ude af markedet, eller vi skal være short, fordi ellers så outperformer vi ikke markedet på lang sigt. Det er svært at, vinde over de store bullmarkeder, men kan vi formå at holde os selv ude af de seriøse bærmarkeder, så er vi meget, meget langt i, når man kigger på 5 eller 10 års perspektiv, og slå markedet seriøst. Og når jeg siger seriøst, så er det selvfølgelig ikke sådan, at jeg ligger og slår markedet med 25% på ingen hvert år, overhovedet ikke. Men når man kigger på, hvor mange der trods alt har, sådan af de store fonde, der har svært ved at slå markedet over, set over en længere overrække, jamen så er jeg øh, ganske glimrende tilfreds med min simple, simple trendmetode her. jeg får en gang imellem lidt til, men i store træk, så holder den mig ude af de aller, aller værste tisk. Det har I selv kunne følge nu her i efteråret, hvor modellerne har holdt os fint ude af de allermest faldende aktier her hen over oktober, november, december. Så må vi se, hvad 2019 bringer. Lad os håbe, det bliver et rigtig godt aktieår. Det er trods alt der, hvor det er nemmest at tjene mange penge. Så vi krydser fingre for, at handelskrig løser sig, og regeringsnedlukninger, og rentespøgelser og alt muligt andet. Personligt er jeg forholdsvis pessimistisk sådan på den overordnede verdensøkonomi. Jeg tror, der kommer nogle negative ting, som ikke har vist sig i de store nøgletal endnu. Men det er bare sådan min, min egen filosoferen og, at suge information rundt omkring fra, Husk på, jeg afventer altid at se, hvad markedet fortæller mig, før jeg handler. Grafen er et og alt. I må have et rigtig godt nytår derude. Jeg skal ikke lige kunne sige, at jeg ikke kommer og jer med en enkelt video mere her inden den den 31.12. kl. 24. Men det her det bliver en af de aller sidste videoer nu her. Husk at, at subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. I er meget velkommen til at fortælle jeres venner og bekendt om kanalen, hvis I synes det er brugbart indhold. Vi er lige nu på noget i stil med 1962 abonnenter, tror jeg eller noget i den stil på kanalen. Jeg havde håbet at runde 2000, men det nåede vi ikke helt. Så lad os gøre 2019 til et godt år her på kanalen også. Lad os se om ikke vi i hvert fald kan få fordoblet antallet af abonnenter og videovisninger, så vi kan få flere med på lejen. Godt nytår til jer derude. Pas godt på jeres penge.